Hej John, det er Jimmy. Kan du ikke lige kigge ned? Jeg har fået et spørgsmål til julekalenderen, og det tænker jeg, det må lige være dig. Kommer du? Super fedt. Hej. Det var hurtigt. Ja, jeg er altid hurtig. Ved du hvad, John? Jeg er så glad for, at du kunne komme, fordi at vi har fået det her spørgsmål, og det synes jeg faktisk også er ret interessant. Anders fra Varde, han har spurgt, hvordan kan det være, at man kan passere Varde Å 2 steder så tæt på hinanden? Ja. Og jeg tænker, vi kan prøve, vi holder på Storgade nu. Ja. Det er da også et godt spørgsmål. Det virker jo lidt sært, at de er så tæt på hinanden trods alt. Altså, fordi man kunne godt bruge nogle flere broer over åen, fordi de skal jo tage al trafikken, de 2 broer, der er herinde i den indre by, ja. Man så må sige. Og der er det jo nogle gange, at man godt kunne ønske, at der var flere muligheder. Men der er trods alt 2. Altså, jeg kunne godt ønske mig en mulighed. Jeg bor oppe i den nordlige del af Varde. Og altså, hvis jeg for eksempel skal ned i det gamle Varde Sommerland eller sådan noget, eller ud i Varde Syd, så skal jeg jo hele vejen ned gennem byen. Ja, præcis. Og man kan sige, at Storgade har været meget smallere, end den er nu. Men selv i dag virker den jo smal. For eksempel hvis der holder en lastbil, der skal læse af, så er der jo næsten ikke plads. Så stopper hele trafikken i den ene side. Og som det er lige nu, kan man se, at der faktisk er godt med biler her. Ja. Men altså Storgade, det var jo vejen mod Ribe i gamle dage. Altså, når vi kommer hen til Toldboden, den gule der, så forlod vi jo, kan man sige, Varde by. Altså det, der ligger bag os nu, det var det gamle middelalderlige Varde. Mm. Og så kommer åen så. Og åen er den, der definerer, kan man sige, Sønder Varde. Det er ikke banen, som mange vil sige, men det er åen. Ja. Og nu kører vi faktisk på Storgadebroen. Nu kører vi over Storgadebroen, og det er den gamle. Den går helt tilbage til, den kender vi fra beskrivelser allerede fra 1400-tallet, 1500-tallet. Altså, så det er den gamle af dem. Det var en træbro eller sådan noget? Så. Ja, det har det været, som man så har haft reparationer på. Det er blandt andet derfor, de dukker op i kilderne. Det er fordi, at der er nogen, der skal betale for, at den skal repareres og sådan noget der. Men det var vejen ud af Varde. Og Torvegadebroen, den er så nyere. Den er meget nyere. Altså den bro, vi lige passerede der, Storgadebroen, er jo ikke fra 1500-tallet eller 1700-tallet. Den er fra 1908. Okay. Og det kan man se, den har sådan en meget fint jugendstils rækværk, som de færreste glemmer at lægge mærke til, men den er faktisk rigtig fin. Mm. Og nu kommer vi så til Torvegadebroen, og så kan man spørge sig selv, hvorfor har man bygget den? Man kan kigge over til den anden. Ja, der er jo været under 100 meter. Ja, der er nemlig ikke ret langt. Og det har at gøre med, at det her, det var, da man så får banegården, så laver man en vej fra torvet ned til banegården. Og der, ellers så skulle man jo være brogade for at komme ned til banegården. Så det er simpelthen for at få en hurtigere adgang til banen, som kommer i 1870'erne. Ja. Og Torvegadebroen, jeg mener, at den kommer i 20'erne, eller så det er i starten af 30'erne. Så det er ikke nogen gammel bro. Men den er simpelthen kommet for, at man kan sige, kunne forbedre mulighederne for at komme til banegården. Ja. Og kan man sige, den kommer også meget bekvemt der på det tidspunkt, fordi lige så stille begynder der at komme mere trafik. Og der kan man sige, der er det smart nok, at man så har 2 broer, og ikke kun den ene. Ja. Tror du, der kommer flere broer sådan på sigt? Jeg ved ikke lige, hvor de skulle være hen, men jeg savner der også nogle gange. Nogle synes jeg længere, sådan kan man sige, østpå kunne der godt være en bro, så man ikke altid skulle ind omkring de her i midten. Ja. Men altså lige nu kører vi rundt så ind i det gamle middelalderlige Varde, og det vil man jo kunne se på kortene. Hvis man ser de gamle kort, så kan man se, at Varde, den er jo defineret af voldgaderne. Østervoldgade og Vestervoldgade og Nørrevoldgade. Det er større var Varde ikke dengang. Og så åen, det er så, kan man sige, sydgrænsen. Ja, det var sydgrænsen. Ja. Men de volde, var det så nogle, lidt ligesom man kender fra Fredericia, sådan noget kæmpe? Nej. Det er, dem i Fredericia, de er jo nyere, og Fredericia er jo sådan en rigtig forsvarsby. De er meget større. Det her, det har været nogle mindre jordvolde, og der har slet ikke været en bymur, for eksempel, hvis det var det, man kunne forestille sig. Men mindre jordvolde, der sådan vel har skulle holde får og geder væk fra købstaden, ikke? Måske køer og sådan noget der, ikke? Så det er nogen, man næsten ikke finder spor af i dag. Nej, okay. Så det lyder måske mere end det egentlig er. Ja, det lyder meget mere end det er. Nu er vi jo så kommet til Vestervold, som jo så kan sige, var byens vestlige grænse. Og det, man bliver jo forundret over, hvor lille Varde har været igennem århundreder. Ja. Fordi den store udvikling i Varde kommer det 20. århundrede. Den kommer faktisk efter 1945. Det er der vejen, eller byen, sådan begynder at brede sig ud for alvor. Og det er ikke bare Varde, det er alle mulige byer. Og det hænger jo sammen med det køretøj, vi ser i nu. Det er jo, at man får en bil.
Ja. Så man kan jo bare... Man behøver jo ikke at bo tæt længere, fordi at man har køretøjer, der kan transportere en. Det vil sige, at afstanden betyder mindre og mindre. Og det kan du se mange steder. Helt klassisk eksempel, det er New York og Los Angeles. Ja. New York er bygget op efter den gamle måde, hvor man skulle bo tæt, skyskraber på lille Manhattan. Det hele presset sammen. Los Angeles er bredt enormt meget ud. Ja. Og der kan man sige, hvis man skal føre det over til Varde, så, og det er altid godt at få Varde og New York sammen, men det er jo så, at den gamle del af Varde, altså middelalderdelen af Varde, svarer til New York, og de nye områder, Sønder Varde og alt det, der ligger uden for Voldgaden, det er mere Los Angeles-stilen, som er nyere. Og det kommer til at få alvor fart på, fra 1945 og fra op gennem 70'erne. Så får vi alle de der villa-kvarterer, som slet ikke fandtes for, lad os sige, bare 100 år siden. Det ser man jo. Altså, det er jo meget nemt egentlig at se. At... Ja, du kan se det, når du går fra del til del i byen, så kan du jo se, at husene må være bygget på nogle bestemte tidspunkter. Ja. Altså, selvfølgelig er det bygget på nogle bestemte tidspunkter, men du kan se, nu er vi i et 70'er kvarter, og nu er vi i et 50'er kvarter, og nu er vi i et, måske et 20'er kvarter. Ja. Fedt. Ja. Jamen, jeg håber, det var svar nok. Og har du også et spørgsmål, så send det meget gerne. E-mailadressen, den er her i opslaget. Og ellers er du meget velkommen til at abonnere på vores YouTube-kanal. Er du meget, meget begejstret, så kan du også lige give os et thumbs up. Glædelig jul.